Mit navn er Line Bundgaard Poulsen. Jeg er psykoterapeut, underviser, gruppeleder og foredragsholder. Og så er jeg kvinde, mor til 2 voksne døtre, selvstændig, husejer, forældreløs og efterladt. Som 37-årig havde jeg ikke længere hverken min far eller mine bedstemødre eller min mand. De 2 mænd døde alt for tidligt. De 2 kvinder blev over 90. At blive efterladt har sat spor i mit liv. Det har uden tvivl givet mig kompetencer, jeg ikke anede, jeg havde. Det har givet mig nye værdier i livet. Det har skubbet mig i retninger, jeg ikke anede, jeg ville bevæge mig i. Det har rystet mig i perioder og draget mig tæt til kanten og hævet mig tilbage igen. Det har givet mig mod og styrke og sårbarhed og stædighed og en øget bevidsthed. Det har også åbnet op for nye indsigter og udsigter. Og ikke mindst givet mig en helt ny retning i livet. Det er her min podcastserie kommer til at tage sit udgangspunkt. Hvordan vi transformerer noget så meningsløst til meningsfuldhed, til vækst, til en værdi i et for altid forandret liv. Det er fortællinger om at rejse sig fra et væsentligt tab, om vigtige læringer, om styrke, vi ikke vidste, vi besad, om at forstå livet baglæns og turde træde ud i det forlæns. Velkommen til Efterladt. Min gæst i dag hedder Jane Bonde Broberg Enevold. Jane har jeg været så heldig at have som frivillig i den gruppe for raske søskende, jeg var leder af i 6 år for Børnecancerfonden. Jane har 4 børn. En af dem trækker ikke vejret længere. Han hedder William. Jeg taler om ham i nutid, for han er så stor en del af Janes liv stadigvæk, at det ville være underligt at sige, han hed. I 2012 fik William konstateret en tumor i ryggen. Han døde på afdeling 5054 på Rigshospitalet 10 måneder senere, den 6. oktober 2013. Han blev 5 år og 9 måneder gammel. Jane har en hjemmeside, Williams Himmel, hvor hun råt og ærligt og kærligt tager os med ind i det voldsomme og intense sygdomsforløb, samt den afgrundsdybe sorg, der fulgte i årene efter. Formålet med at dele al den viden og erfaring er, som hun selv skriver, at forsøge at sammenfatte omsorgsfulde og hjælpsomme råd, hvordan du som forældre takler den hjerteknusende opgave, det er at passe på og følge dit barn det sidste stykke vej til døden. Velkommen, Jane. Tak. Kan du fortælle mig lidt om, hvem du var, inden William blev syg og døde? Ja, altså, jeg var en kvinde, der havde mod på livet og var meget eventyrlystende. Jeg arbejdede som stewardesse i Sterling Airlines, hed det dengang. Ja. Og rejste meget og festede og var sådan generelt livsglad. Og jeg brugte allerede dengang sådan et ordsprog, der sagde, at jeg vil ud og kysse livet. Jeg vil ud og kysse livet. Ja. Og det tror jeg, hvis mange fra dengang, altså mange af mine bekendte og venner, der kendte mig fra dengang, det kan de huske, at jeg var sådan en, der gerne ville se det positive i livet, og gjorde det også ofte. Det har jeg altid haft med mig. Ja. Og så bliver William syg. Og det gør han, det starter sådan set november 2012, hvor han lige pludselig ikke kan tage sin vante på sin venstre hånd. Og han var venstrehåndet. Og han skifter til højre hånd. Han skriver med højre hånd lige pludselig. Og
vi snakker sådan lidt om det kunne være, at han havde set i børnehaven, at de andre skrev med højre hånd, og han kommer også hjem og siger, jeg har faldet ned fra et træ, og jeg undrer mig over, at det plejer han jo aldrig at gøre. Han er jo altid været sådan motorisk fremme, sådan længere fremme altså, end sine jævnaldrende. Og så er det første gang faktisk, at vi ikke skal holde jul sammen. Og der ringer Williams far til mig juleaften, efter de har pakket gaver op. Og så siger han, den er helt gal. William kan ikke pakke sin gaver op. Han kan ikke bevæge sin hånd. Jeg tager på skadestuen i morgen med ham. Og kan du huske, hvad der går gennem dit jeg tænker, der? Han må have forstået den, eller måske har han brækket hånden. Men det er godt, at han lige får set på det. Ja. Og jeg siger faktisk til Williams far, jeg tager på arbejde 5:00 om morgenen der, men hvis der sker noget, så må du meget, meget gerne ringe til mig. Og så ringer han ganske rigtigt og siger, de beholder ham. De kan ikke finde ud af, hvad det er. Okay. Og så tager jeg en taxa ud på Hvidovre Hospital. Ja. Og så går det lidt sådan i slag, og han kommer igennem en masse prøver. Og til sidst så opdager de, at der er en tumor i spinalis. Og vi bliver kaldt ind på et kontor, hvor der er en læge, der forklarer os, at det er ikke godt det her. Og han siger, det her det bliver rigtig svært nu for jer. Der er nogle meget, meget store beslutninger, I skal til at forholde jer til og til at tage. Og på det tidspunkt kan jeg huske, at Williams far siger, og jeg siger det faktisk også selv, vi rejser hele verden rundt. Vi jagter en helbredelse. Vi skal nok få William rask. Og det, der sker så, det er, at vi bliver sendt ud på Rigshospitalet. Jeg kan egentlig ikke engang huske, hvordan vi kører, altså, hvordan vi er kommet derud. Det kan godt være sådan nogle sorte huller, ikke? Ja, når noget præcis. Er så voldsomt, ja. Så ja. Og så kommer vi til at snakke med en læge op på afdeling 54. Og det er imellem jul og nytår. Og så siger Brian, det hedder han, Williams far, så siger han, skal vi frygte for hans liv? Og så siger lægen, nej, det tror jeg umiddelbart ikke, men I skal frygte for hans førlighed. Okay. Og der står jeg og kigger på William. Han er ved at makke i en skraldespand, som hænger på væggen, som er lidt løs, og jeg tænker bare, den lille, søde, stærke fodbolddreng, han ser jo slet ikke syg ud. Og det er ligesom, om lægen fornemmer det. Og han siger, ja, sådan er det med de her børn. De kommer faktisk ind og ser sådan nogenlunde raske ud. Men jeres søn kommer til at se syg ud. For han kommer til at få så meget behandling, at han er velkommen til at se rigtig, rigtig syg ud. Det er jo noget af en besked at få, præcis. Som mor og som far, mellem jul og nytår. Ikke fordi, at højtiderne har noget med det at gøre, men det virker, hvad kan man sige, nærmest råt for usødet. Hvad tænker du om den måde at få den besked på? Jeg kan huske, at vi står oppe i det her rum, og det er, jeg tænker, er det sådan, man plejer at få sådan en besked at vide? Og mine ben ryster. Jeg ryster jo hele kroppen, og har bare lyst til at ligge mig ned på gulvet for at mærke noget jordforbindelse. Ja. Og tænker jeg også, det her, det er ikke proceduren normalt. Det må være, fordi det er mellem jul og nytår. Det bliver så startskuddet på
tænker jeg, en hel masse behandlinger. Mm. Også operationer. Ja. Ja. Og et liv, der er helt anderledes, Fuldstændig. end du har været vant til. Og i oktober måned, så dør William. Ja, den 6. oktober. Den 6. oktober. 2013, ja. Ja. Hvad gjorde det ved din tro på det gode i livet? Nu ved jeg ikke, om der er en Gud i dit univers, eller om det i virkeligheden er... Altså, hvad gør det ved din tro i livet? Da jeg mistede ham, der troede jeg ikke på, at der fandtes noget godt i livet. Nej. Det var så grusomt, og så fuldstændig ødelæggende. Ja. Jeg skulle virkelig tage mig sammen for at give livet en chance igen. Ja, det der liv, som du har kysset. Ja, ja. Det blev forandret. Fuldstændig. Hvad pokker, Jane, fik dig til at blive i det, eller få troen tilbage? Altså, jeg tænker, den er jo ikke kommet fra den ene dag til den anden, på nogen som helst måde. Hvornår begynder der at komme noget, bare, hvad kan man sige, sprækker i det her mørke? Hvornår begynder du at opdage, at der er sprækker i mørket? Jeg oplever, at der er en nær veninde, der spørger mig på et tidspunkt, hvad tror du, William gerne vil have, at du skulle gøre? Og det er i virkeligheden et ret banalt spørgsmål. Ja, men måske også det vigtigste spørgsmål, eller det vigtigste svar i hvert fald. Hvad svarer du hende? Han vil jo gerne have, at jeg skulle leve. Han vil jo gerne have, at jeg skulle snuse livet ind. Ja. Og så får jeg vendt den lidt om, også ind i mig selv, hvor jeg siger, jamen, William er jo en del af mig. Ja. Så hvis jeg lever, og lever ham ud, så lever han jo også stadig. Så det her med at blive ved med at have ham i dit liv, giver mening til Williams korte liv måske? Eller? Ja. Fortæl om ham, for det er jo i vores fortællinger om vores afdøde, at de lever videre. Og så valgte jeg at tage ud og rejse. Ja. Og det var sådan lidt... Det var på mange måder svært at rejse fra Danmark og rejse fra Frederiksberg, hvor William lå op på Frederiksberg, Gamle Kirkegård. For jeg havde på den ene side lyst til at ligge og sove oven på graven. Ja. Jeg kunne ikke engang besøge mine forældre i Jylland. Jeg skulle bare være så tæt på kirkegården som overhovedet muligt. Og så samtidig der var der den her med, at jeg ville ud og rejse. Og jeg kan også huske, at min psykolog siger til mig på et tidspunkt, det er en måned efter, allerede. Hun vidste godt, at det ville komme, men allerede. Ja, altså jeg har brug for det, fordi at det var mit gamle liv. Eller man sige, før at jeg fik William. Så det der jeg levede. Så det bliver, hvad kan man sige, din måde at få kontakt til noget normalt. Ja. Fordi der er jo intet normalt over at miste sit barn. Og den her afgrundsdybe sorg, som jeg tænker, den kan man jo ikke tage ind på én gang. Så at finde noget som kroppen genkender som en eller anden form for normalitet, og for dit vedkommende var det at rejse. Ja. Det giver god mening. Sådan, man siger også sådan noget med, at man skulle ud og prøve at finde sig selv og komme hjem igen. Så i at rejse, der er noget fodfæste for dig? Ja, det er der. I den grad. Ja. For det har jeg gjort lige siden jeg var 19. Ja. 18-19 år på egen hånd. Ja. Så hvad finder du derude på din rejse? Jamen altså, den her gode veninde,
som tager med mig. Hun passer også på mig undervejs. Og jeg er ude at sejle og ude at dykke, og ude at dykke med hajer. Det er faktisk lidt farligt også. Måske kan det godt være, at jeg sætter mit liv en lille smule på spil indimellem. Ja. Hvorfor tror du, det tænker jeg? Det tror jeg er fordi, at man sådan skal afprøve, hvor meget livet det betyder for en selv. Ja. Og mærke den der adrenalin. Ja. Og også måske lidt noget selvdestruktivt. Ja, måske kan var det også godt være. Jeg tænker også, jeg får lige sådan en tanke om, at det måske pludselig heller ikke bliver så farligt at dø. Lige præcis. Så det her med at bevæge sig på, i det felt, er der noget dragende ved, noget i hvert fald ikke farligt forbundet med? Bestemt. Når man hvis hegn kommer og bider mig, eller spiser mig. Eller... Altså, jeg kan huske dem, jeg var ude og svømme med, eller dykke med, da den her haj kom. De fløj op i den her båd. Jeg blev bare ved. Jeg svømmede længere ud. Ja. Jeg tænkte, jamen, nej, den skal man da ikke være bange for. Nej. Det skal man nok heller ikke, men altså... Nogen var. Ja. Jeg var ikke. Nej. Så blev det en måde at kysse livet på igen? Absolut. Jeg fandt også ud af, at man kunne tale om William, som om han var i live. Ja, så når jeg i min introduktion siger, at han hedder, og han ikke hed, at jeg taler om ham i nutid, eller i hvert fald præsenterer ham i nutid, så giver det mening, kan jeg? Ja. Der var sådan en episode nede på en strand. Jeg tog til de dansk-vestindiske øer. Og der møder jeg en lille engelsk gut. Hvad må han have været? 3-4 år. Måske lidt mere. Og hans mor. Og han begynder at spørge mig om nogle ting, og jeg kaster en bold til ham. Og så siger han, hvor er du fra? Jamen, jeg er fra Danmark og sådan nogle ting. Og så begynder jeg bare lige så stille og roligt at fortælle om, at jeg har også en dreng. Han hedder William. Han er hjemme ved sin far lige nu, imens jeg er på ferie. Nå, okay. Og, hvad kan han godt lide? Jamen, han kan godt lide at spille fodbold. Og så talte jeg bare om William, som om han var i live. Og det gjorde bare noget helt fantastisk godt inde i mig. Ja, ved du, hvad det var, det ramte ind i der? Det ramte i, at jeg kunne jo egentlig selv vælge, hvad jeg ville sige og fortælle. Ja. Og jeg gik op på stranden bagefter, så sagde jeg til min veninde, jeg har lige løjet. Jeg har lige fortalt for den her familie derude, jeg har lige fortalt dem, at William han er i live og er hjemme ved sin far. Hvorfor gjorde du det? Så hun så, jamen det var fordi, jeg synes, det føles rart. Ja. Jeg synes, det var dejligt. Ja. Og jeg gør det tit også. Ikke tit nu, men jeg kan godt finde på at gøre det, hvis jeg er hos en frisør, eller nogen, jeg ved, jeg ikke kommer til at møde sådan igen. Ja, hvor du ikke skal stå eller stå på mål for det, du siger, eller stå til ansvar. Ja, og en frisør spørger altid, hvor mange børn har du nu? Og sådan noget. Jamen, jeg har 4. Og så begynder jeg bare at fortælle om det. Men hvor gammel er den ældste så? Han er 17. Ja. Og så kan jeg sådan dreje samtalen hen, hvor jeg nu engang vil, for jeg styrer selv, hvad jeg siger. Ja, det er interessant lige det, du siger, hvor gammel er han nu? Han er 17, hvor altså mine døde, de bliver ikke ældre. Nej. Altså Michael er 38, min mormor er nogen 90, og min farmor er nogen 90. Min mor er 76. Ja. Altså de bliver ikke ældre. Nej. Men William bliver ældre. Ja, det gør han i hvert fald de samtaler, eller de fortællinger, jeg vælger at fortælle. Ja. Men han vil jo for evigt altid kun være 5 år og 9 måneder. Ja. Det at miste William, hvad gjorde det ved din evne til at elske? Det gjorde, at jeg sådan helt
vildt faktisk, fordi 2 måneder efter, at William han døde, der møder jeg min nuværende mand, som jeg har 3 børn med. Ja. Jeg kendte ham lidt fra før, men et eller andet må have vagt i mig, fordi at han var i hvert fald interessant nok til, at jeg ville springe på min cykel og køre ud til ham. Ja. Så det her med, at når man står i virkeligheden og har et åbent hjerte, eller på en eller anden vis, jeg ved ikke om det er et knust hjerte, men i hvert fald et pivåbent hjerte, så går det begge veje. Altså så er det også åbent for at modtage, eller? Det var det i hvert fald her, men jeg tror også, det handler om ham. Ja. Og hvordan han tog imod det, og tog imod mig. Fordi han gav mig så meget tryghed, som gjorde, at jeg havde lyst til at være sammen med ham, og jeg havde lyst til, at han skulle holde om mig. Det var ikke det seksuelle på den måde, der dragede. Nej. Det var mere det der med at blive holdt om. Og det var også svært, fordi at kærlighed, eller hvad skal man sige, levende kærlighed, fordi min kærlighed til William, den er også stadigvæk levende, bare på en anden måde, men når man møder et menneske, altså som Peter, så er det ligesom om, det stikker jo ind i livet, og ind i noget, en fremtid. Og dengang, lige efter jeg havde mistet William, der har man jo også bare lyst til at holde fast i den her sorg, og holde fast i det, der var. Så det var sådan lidt tvetydigt, det der skete. Så sådan, kan du følge mig? Ja, det kan jeg faktisk godt. Eller, altså jeg kan jo følge dig på min måde, men det her med, at både navigere i det, der var, og er forstået på den måde, at vores døde bliver ved med at være med os, også selvom de ikke trækker vejret. Altså det gør døde jo af gode årsager, ikke? Og samtidig give plads til livet. Ja. Så den her, hvordan er den dans? Eller hvordan kan det gøres? Ja, det kan det. Det er bestemt, det handler om, hvad det er for en person og et menneske, der står ved siden af. Altså nu Peter. Fordi han var så åben og rummelig. Og i den dag i dag er han også en, der går op og tænder et lys for William. Og tager med til mærkedage og sådan nogle ting. Hvis han havde været lukket over for sådan noget, hvis han havde været lukket over for sorg, og ikke ville snakke om det, så ville det aldrig nogensinde have udviklet sig til, at vi fik børn sammen. Det tror jeg ikke. Nej. Så der er sådan en fin sætning, jeg har haft med mig i mange år, det her med, at et menneske i sorg, så skal man holde om, holde ud og holde af. Ja, bestemt. Ja. Og det har han også gjort. Og det kunne Peter. Ja, det kunne han. Hvad med hvad kan man sige, venner og netværk og den familie, du havde? Hvad er det fineste, nogen har sagt til dig i sorgen? Og kan man sige noget fint? Ja. Det fineste, det er, at William vil altid være, og William vil altid være en del af os. Jeg tænker på William hver dag. Det ved jeg, at min veninde gør. Min sjæleveninde. Ja. Min familie gør også. Så det med at sige, at man tænker på det barn, der er dødt. Ja. Men samtidig også, og det elsker jeg den dag i dag, det er, når der er nogen, der fortæller noget om ham. Jeg kan huske, at han gjorde sådan, eller noget, man har sådan måske man har glemt eller aldrig hørt. Nogle gange så kommer der nogle fortællinger, som jeg aldrig har. Ja, for du var der ikke den dag, det udspillede sig. Ja. Og det bliver aldrig, altså det kan aldrig være for sent, eller malplaceret. Nej, bestemt ikke. Nej. Men kan det ikke være, at der er nogen, der er bange for at fortælle de oplevelser, de har? Altså jeg har jo også, jeg kendte jo Michael i 20 år, og nogle af vores venner havde jo kendt ham siden, sjovt nok, vuggestuen og børnehaven.
Og de havde jo også oplevelser med Michael. Jeg kan faktisk huske en eller anden rund fødselsdag, vi var til, og så pigerne, mine døtre, var med. Det var jo så måske 10 år efter Michael døde, og så kommer en gammel klassekammerat til Michael hen, og stiller sig sammen med os, og kigger på pigerne og siger, ej, jeg har simpelthen den skønneste fortælling om jeres far, og jeg har sådan lyst til at fortælle den. Og så gjorde han det. Og jeg blev, pigerne hørte den og tog imod den. Og bagefter går jeg hen og siger til ham, wow, tak. Tak fordi du havde mod til at gå hen til os, og give den historie, som jeg ikke kendte til, men den her vinkel ind på Michael. Det var som at få en ekstra gave. Ja. Og jeg har bare fornemmelsen af, at rigtig mange, de tør ikke denne her, hvad kan man sige, lille øvelse ud i, at åbne op for et rum, de ikke helt ved. Gad vide, om hun bliver ked af det nu. Gad vide, om jeg overhovedet tør fortælle denne her historie. Fordi det kunne også være, at jeg selv blev ked af det. Og hvad sker der så? Det er jo en andens fødselsdag, eller det er jo juleaften, eller det er jo... kan jeg ødelægge stemningen? Ja. Så ville de kunne ødelægge en stemning? Overhovedet ikke. Slet ikke. Slet ikke. Det er du ikke i tvivl om? Nej. Og nu er jeg heller ikke sådan bekymret eller bange for at græde. Så hvis der er en, der kommer og fortæller noget om William, som er rørende eller vækker nogle følelser i mig, så er jeg blot taknemmelig over den tåre, der falder på det tidspunkt, for den har jo også en betydning. Ja. Jeg sad med en lille dreng her for nogle måneder siden, for 4 år, som virkelig havde det svært med at græde. Hans mor var også meget ked af det, eller hans far var død nogle måneder før. Ja. Og da jeg snakker med ham om tårer, så siger jeg til ham, at tårer er jo kærlighed, der bare sådan gerne vil ud af øjnene. Og der kiggede han på mig sådan, okay, det gav alligevel sådan lidt mening, og så var det måske ikke så farligt. Så det her med en anden definition på tårer, kan jo være, at det er kærlighed, der viser sig i fysisk form, som en tåre, der triller. Og det skal man ikke være bange for. Det skal man ikke. Mm-hmm. Og i den forbindelse, så har jeg jo oplevet også ofte, at dem, der så spørger ind til det, eller når jeg så siger, at min ældste søn er død, så får de vand i øjnene, eller de begynder at græde. Og det havde jeg svært ved at håndtere de første par måneder, måske år efter. Fordi du tænkte, du skulle trøste dem? Ja, eller? Så trøstede jeg ofte dem. Og så bagefter, så gik jeg så hjem og trøstede mig selv, eller skal man sige, tog vare på mig selv. Og der skal også lige siges, der kan også godt være, at jeg blev lidt sådan magtesløs over for dem, eller lidt sur på dem, lidt vred på dem, tror jeg. Jeg blev mere bruge vred, fordi at det var mig, der havde mistet, men det var dem, der sad og græd. Hvad tror du, deres tårer handlede om? Det handlede jo om medfølelse, og at de var kede af det, men også deres værste frygt. Ja. Især hvis de selv havde et barn, eller så kunne de jo nærmest ikke tale om det, altså uden at begynde at græde. Nej, fordi det værst tænkelige, du sidder jo egentlig og er et fysisk bevis på det værst tænkelige. Ja. At miste et barn. Og den her følelse af måske i virkeligheden, og jeg ved om de tror, jeg smitter, eller det at miste et barn smitter, eller så du repræsenterer jo det værst tænkelige. Og det kan man jo sådan set godt forstå, at de så bliver bange og bekymrede og begynder at græde. Og jeg fandt hurtigt ud af, at hvis jeg nu tog dem i hånden, og fortalte om, at jeg græder ikke nu, men det gør jeg, når jeg går hjem, eller du må godt græde. Jeg forstår faktisk godt, hvorfor du græder, for det er også det værste, der kan overgå en mor og en far. Og jeg kan også huske, at vores fælles ven, Ane, hun sagde engang, og hun har sagt, at vi som sørgende, vi har også et ansvar
Og det ansvar, det er at fortælle, når vi er ked af det, og når vi er vrede, og ked af og glade, for det kan jo svinge, det ved du godt, det kan svinge sådan op og ned fra det ene minut nærmest til det andet. Det er lige før er der nogen, der vil tro, man var psykisk syg i den der intense soveperiode. Ikke? Det er rigtigt. Så vi kan ikke forvente, at dem omkring os har et sprog for sorg. Vi er nødt til at vise dem i hvert fald et stykke hen ad vejen. Så skal vi vise dem, hvad vi har brug for. Ja, og den er jeg med på. Ja. Og samtidig også med fare for ikke at få det, vi rent faktisk har brug for. Lige præcis. Jeg har sådan et billede, jeg tit giver til mine klienter, at vi står med en indkøbsseddel. Og på min indkøbsseddel kunne der stå et halvt rugbrød og måske 2 tebirkes og 2 croissanter, et eller andet. Men jeg har stillet mig ind i Silvan. Kan næsten ikke blive mere kontrastfyldt. Og så finder jeg en medarbejder i Silvan og siger, at jeg skal bede om et halvt rugbrød, 2 tebirkes, 2 croissanter. Og så kigger han på mig, og så siger han, eller hun, og siger, det har jeg ikke. Jeg siger det lige igen, jeg har brug for et halvt rugbrød, 2 tebirkes og 2 croissanter. Jamen, det har jeg ikke til dig. Så vil jeg godt tale med din overordnede. Og ligegyldigt hvor jeg går hen i Silvan, så får jeg ikke mit rugbrød og mine 2 tebirkes og mine 2 croissanter. Og det er ikke fordi, der er noget i vejen med min indkøbsseddel. Den er præcis, som den skal være. Men jeg står i den forkerte butik. Og nogle gange, og det er i hvert fald en oplevelse, jeg har, og flere af dem, jeg har snakket med gennem de sidste mange år, kender godt den her oplevelse af at stå og have brug for noget, som de ikke kan få. Så det her med at orientere sig rundt i butikken, eller i forhold til det menneske, man står overfor, om det kan være en hjerteven gennem mange år, eller en skattet kollega, hvad som helst. Men det kan godt være, at de alligevel ikke har det til dig, som du har brug for. Så denne her med at turde orientere sig, ikke lave om på sin indkøbsseddel, fordi dine behov, det du har brug for, er som det er. Men måske få øje på, at det er et andet sted, jeg skal gå hen med det, jeg har brug for. Ja. I stedet for at føle smerte og sorg og skuffelse. Fordi jeg tænker, det er der også mange, der oplever i sorgen, at have venner og familie og netværk, som ikke kan og ikke har det til dig, som du har brug for. Ja. Har du en oplevelse af det også med dig? Altså, det har jeg. Der er nogle venner, der er blevet, hvad skal man sige, fravalgt gennem årene, hvor relationen er blevet afbrudt. Og nogle af dem er jeg kede af, at jeg ikke snakker med. Men de udviste måske heller ikke den største forståelse for mine behov og følelser fra at være glad, vred, skuffet. Og når jeg nævner vrede, og når jeg nævner det her med at være ked af det og sådan noget, så er det voldsomt. Ja. Især i de første 2-3 år. Ja, det tror jeg. Og så kan man få nogle reaktioner, hvor det er, at der er nogen, der virkelig får at vide, hvad man egentlig synes om vedkommende. Og så bliver der ikke lagt fingre imellem. Det har jeg prøvet. Ja. Men også noget med at være meget konsekvent på det tidspunkt. Sådan, så kan jeg ikke, så må vi afbryde forbindelsen. Hvor jeg nu er blevet lidt mere noget blødere og mere overbærende og kan se ting fra forskellige perspektiver. Ja, eller hvad kan man sige, den her, der er kommet sådan lidt mere hvidvinkel på, ikke? Ja, altså sådan en større åbenhed ud i livet og ud i de levende også, ikke? Ja. Hvad har William lært dig? Han har lært mig taknemmelighed. Taknemmelighed over de små ting. Ja. Og når jeg siger små ting, det er det med at vågne om morgenen, se mine levende børn vokse.
glæden ved at holde fødselsdag. Ja. Og at se mine børn blive ældre. At vi skal leve her nu. Selvfølgelig er der dagligdags udfordringer. Er der jo også, når man har børn og arbejde og så videre. Men jeg kommer hurtigt igennem det. Jeg kommer hurtigt ovenpå igen. Jeg vender ting ret hurtigt til noget positivt. Og er det noget, det William har lært dig? Ja. Altså at slippe det, du ikke kan gøre noget ved, og fokusere på det, der er? Eller? Ja. Så er jeg meget ofte i godt humør fra morgenen af. Ja. Og jeg kan... så har jeg også den der livsglæde. Den er nok blevet endnu stærkere. Ja. Det der med... Og det havde jeg da ikke troet, at jeg ville få så stærk en livsglæde. Nej. For 10 år siden. Nej. Hvis du havde spurgt mig. Så havde... hvordan pokker skulle den finde vej ind i mørket? Ja, når man har svært ved at stå op af sengen og gå i bad. Mm. Altså nu snakker jeg efter, at jeg har mistet William, ikke? Ja. Og til nu, det ville jeg ikke have troet, at jeg ville være her. Så denne her sætning, sådan som du har det nu, bliver du ikke ved med at have det? Ja. Var det en sætning, der var nogen, der sagde til dig i mørket? Og ville du have troet på den? Ja. Men jeg tror, at Ane sagde det til mig. Mm. Jeg lyttede til hende, fordi hun selv har mistet sin datter. Ja. Men jeg så også hende. Mm. Jeg så, at hun faktisk godt kunne leve videre og hjælpe andre mennesker. Og så er det jo sådan, nu får jeg jo sådan helt kuldegysninger, fordi det er jo det, du selv gør med din blog. Yeah. Som jeg også nævnte i introduktionen af dig. Mm. Altså det her med at invitere mennesker ind på din rejse. Mm. Altså jeg tænker, altså det er en af grundene til, at du gør, som du gør. Det er det, der tænker kun være det menneske, som en anden kan læne sig lidt ind i, eller finde genkendelse hos. Mm. Der er ikke mange, der kan give genkendelse til at miste et barn. Og heldigvis for det. Men det her med, i virkeligheden også pligten til at give den videre, eller altså der er jo ikke nogen pligt i det, men der er noget mening i det, i at give noget videre, som måske kun ganske få kan tage imod, men den ene, eller de 2, eller de 4, fuck det altså, det kan noget, ikke? Det kan det. Og Ane gav den til dig. Ane var den, der sørgede for, at de her samtalegrupper i Børnecancerfonden, som vi 2 har været en del af, at de kom op og stå. Ja. Bare lige for at... Nu er det et navn, der er blevet nævnt nogle gange. Får hun lidt flere ord med sig, men vores fantastiske fællesnævner. Mm. Ja. Hvis du skulle give et godt råd videre til et menneske, der står med et alvorligt sygt barn, hvad kunne det være? Brug din tid, eller brug jeres tid fornuftigt. Mm. Ja. Brug den sammen med jeres barn. Og jeg kan godt forstå, at man gerne vil jagte verden rundt efter en behandling. Og det kan også være, at man er nødt til at gøre det. Men på et tidspunkt, så er man også nødt til at sige stop, og lade være med at jagte noget, der ikke er der. Ja. Eller give op på håbet, ikke? Ja, håbet er svært at give op på, for det var der næsten til det sidste. Altså ønsket om et mirakel. Det skal man altid tro på. Men man skal også have det andet spor med. Hvor man får talt om de her vigtige ting i forhold til, hvad har man lyst til at sige til sit barn, hvad har man lyst til, og hvad føler man, der skal gøres i forhold til, når barnet tager sit sidste åndedrag. Hvad med begravelse, hvad med, skal der være andre familiemedlemmer i rummet, og så videre. Det er også sådan nogle virkelig vigtige, men selvfølgelig meget, meget hårde samtaler.
det smukkeste Williams far gjorde for mig, det var, at jeg sagde til ham, og det er også Anes skyld igen, for hun var sådan, hun sagde til os, har I givet William lov til at give slip? Ja. Og jeg kommer fra en anden opvækst, og måske lidt, hvad skal man sige, ikke nærmere døden, men jeg har et andet forhold til døden. Men det der med at holde sit barn i live for sin egen skyld, ja. Det kan barnet godt mærke. For hvis barnet gør noget forkert, eller tror, at det gør noget forkert ved at dø, så vil min værste frygt var simpelthen, hvis William han troede, han gjorde noget forkert ved at dø. Ja, skuffede jeg? Ja, eller, ja. Præcis. Ja. Så det fik vi sagt til ham. Fordi det var vi enige om, fordi vi havde haft en samtale om det. Ja. Og så sagde jeg til ham, at han havde gjort det så godt og så fint, og vi var så stolte af ham. Og så havde jeg aftalt med Williams far, at han skulle løfte William op på mit bryst, når han tog sit sidste åndedrag. Og det gjorde han. Og det blev så fint. Ja. Og det gør også, at jeg kan være i det på en anden måde i dag. Ja. Fordi jeg fulgte ham så langt jeg kunne. Jeg kunne ikke gå med ham ind i døden, men jeg kunne i hvert fald følge ham hen til det. Ja. Og så turde du slippe ham. Og så, ja, og gav ham lov. Ja. Hvor jeg har talt med andre, som er kommet til at jagte verden rundt. I bil og taxa og fly. Og så har de opdaget, at de faktisk, ja, at deres barn er død i ensomhed, hvad lige vil jeg sige. Død ensom. Ja. Så det er måske alt sammen de bedste råd, jeg kan give. Det er, at der er nogle ting, man ikke kan kæmpe imod. Der er nogle ting, man ikke kan vinde. Det er ikke en kamp, der kan vindes. Jeg kan ikke lide den retorik, men nogle gange, så skal der noget accept og noget, hvad hedder sådan noget, når det er, man overlader sig til noget. Altså, ja, man overgiver sig. Overgiver sig, ja. I det. Ja. Hvis du skulle give et godt råd til de mennesker, der står på sidelinjen til en familie med et alvorligt sygt barn, eller som har mistet et barn, er der noget, du kunne have glæde af, eller de kunne have glæde af, som du ved, eller har erfaret? Det med at være der, i forhold til de praktiske ting. Ja. Det har været en stor hjælp for mig. Både at mine forældre var der konstant. Nogle gange kunne de finde på at sidde nede udenfor på en bænk ude foran Rigshospitalet. Og hvis jeg bare havde 5 minutter, så var det der, så kunne jeg gå ned til dem og få et kram. Ja. Det var stort. Så i virkeligheden ikke fordi de behøvede at skulle snakke med dig, men bare det, de var der igen, hold ud og hold af. Ja, præcis. Ja. Og, så er der selvfølgelig alle de praktiske ting. Hvis man har flere børn, så er det godt, hvis der er en, der er primus motor på, at der er fyldt op i køleskabet, og at man lige sådan tager en rengøring i hjemmet og så videre. Har fokus på søskende. Ja. Fordi at, det kan man ikke overskue. Nu er der vist en telefon, der ringer ind i en af børneværelserne. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. En børnetelefon, der ringer, ja. Det er ikke alle, der har fået stillet på lydløs. Ja, okay. Ja, og så også det der med at holde af, som du siger, for det er hårdt at være i sorgens orkan. Man skal vide, at det er ligesom sådan en bølge, der kommer og vælter en omkuld, når man er i sorgens kerne. Og det skulle man kunne, altså min mor, hun har det holdt ud, holdt fast, holdt der efter, altså hun har godt nok fået nogle
overfusninger nogle gange, ikke? Hvor det har været vrede, der kommer ud på en anden måde. Ja. Eller jeg får lyst til at sige, at nogle gange så er det jo sorg, der kommer ud gennem vrede, ikke? Eller Ja, det er det. hvis man lige kunne kigge ind bag ved vreden, og så få øje på, kan vide, hvad det er, der ligger derinde. Præcis. Der kan ligge magtesløshed, der kan ligge frustration, og der kan ligge en helvedes masse sorg, som bare er rigtig svært at være med. Ja, og det er jo der, hvor man tænker, hvor man sådan, når man lige har givet en overhaling, eller, og så går det sådan måske kun en halv time, eller man får lige sådan reflekteret over det, så tænker man, hvor kom den fra? Ikke? Altså, det har jeg oplevet. Det oplevede jeg ofte årene, sådan, de første år efter, at jeg mistede William. Og så er der en anden ting, som jeg synes er meget vigtigt, at man husker som pårørende, og det er at mærkedage, send en besked, en hilsen, eventuelt skrive det i kalenderen. Det gør ikke noget, at man gør det, og at man lige skal huske at skrive en sms eller ringe til mor, til den mor eller far, der har mistet sit barn. Send en blomst. Gå op forbi graven, haven, hvis de har sådan en, og stille en blomst. Hvad betyder det for dig, når du har oplevet, at der står nu kalder jeg det en fremmed blomst oppe hos William, det vil sige en blomst, du ikke selv har stillet, og som hans far ikke har stillet, eller har du haft den oplevelse? Ja, det har jeg. Ja. En af Williams pædagoger kommer der stadig. Hun har lagt sådan en sten, hvor hun har malet så et rødt hjerte på. Ja. Og jeg kan se, når hun har været der og tegnet det op. Og jeg ved, det er hende. Ja. Men jeg fandt først ud af det efter 5 år eller sådan noget, det var hende. Ja. Hvad gør det ved dig? Hun blev så varm, og jeg blev mindet om, at William var i live. Eller, og var betydningsfuld. Og var betydningsfuld, og ja, lige præcis. Ja. Betydningen af William. Ja. Hvem er du i dag? I dag er jeg mor til 3 dejlige unger. Og har en dejlig mand. Jeg er socialpædagog med et meget, meget stort hjerte. Meget reflekterende. Ja. Og sætter pris på, som jeg sagde før, de små øjeblikke. Jeg kysser livet stadigvæk. Det kan man faktisk godt. Ja. Gør det nogle gange meget, meget intenst. Ja. Jeg har da også dage, hvor jeg blev så modig og savner William, eller drømmer om, hvordan han vil komme ind og smide sin sportstaske og åbne køleskabet. Som en hver 17-årig. Ja, men det lærer mig, det er okay, at de kommer, de drømme, fordi det er også et, hvad skal man sige, et bevis på, at han har været her. Ja, at han har været her. Ja. Og så lever mig ind i det. Ja. Hvis nu vi lige forestiller os, at William havde fulgt med et eller andet sted fra i den her samtale, hvad vil han så sige til det, han har hørt? Jeg vil sige, nu kommer jeg til at bande. Ja, det må du gerne. Ellers så siger han, for dælen, mor. Kæft, hvor er du sej. Bare bliv ved. Ja. Du gør det godt. Vil han sige. Jeg elsker dig. Vil han også sige. Ja. Og så vil han sige, skal vi ikke gå ud og spille fodbold? Jo, så vil jeg sige, jo, det kan vi godt. Ja. Jeg skal lige. Men det, jeg lige vil sige, at det er måske det sidste, du siger, jeg skal lige, fordi en del af det at kysse livet, det er at smide det, man har i hænderne, og gå ud og spille fodbold, og danse i regnen, og alt det her. Ja. Ja. Han var en kæmpe livsnyder. Ja. Det var han. Jeg ved, hvor han har det fra. Ja. Ja. Tak, Jane, for at have inviteret mig ind i det her helt særlige rum med William og kærligheden til ham. Og ja. Det var virkelig dejligt at få lov til at snakke om. Du har lyttet til et afsnit af Efterladt.
Din vært hedder Line Bundgaard Poulsen, og skulle du have lyst til at høre mere, så lander der endnu et afsnit i næste uge. Du er også velkommen til at følge mig på de sociale medier, eller klikke ind på min hjemmeside viewoftheheart.dk. Tak for nu. Vi høres ved.